Hej Herning. Er det Anders eller er det Anden, vi skal se i aften? Det er Anden. På en skala fra 1 til 10, hvor meget glæder du dig til showet? 10. Jeg glæder mig utrolig meget. Det er nogle dejlige spørgsmål. Shows, vi har haft i København og Herning, bare altid været en fornøjelse at optræde i, så jeg er meget spændt på at se, hvordan tingene virker herovre også. Hvilke af dine karakterer identificerer du dig mest med? Stuart Stardust. Hvad er det sjoveste, du har set blandt publikum til dine shows? Nogle gange har jeg set et barn, der havde kommet med en lille dukke, de havde syet til mig, eller sådan noget, så pludselig sker der et eller andet sjov, men ellers det er ikke fordi, at folk smider tøjet og falder om af med hedeslag og alt muligt spændende. Det er jo sjældent, at der sker så meget sjov blandt publikum. Men så har det været, hvis der har været en eller anden, eller en eller anden, man kender, der pludselig sidder og vinker. Det sker der engang imellem. Hvem er din yndlingskarakter på Terkel Knibe? På Terkel Knibe, det er Stuart Stardust. Hvis dit liv det var en film, hvad ville titlen så være? hvis mit liv var en film, ja, så ville titlen være... Spar på koldskålen. Du når det nok. Hvad er den bedste skolereplik, du nogensinde har hørt? Den bedste skolereplik. Okay, for er det lamt. Jamen altså, skolereplikker er jo bare lamme. Men jeg har da engang som wingman virkelig gjort en god gerning ved at skælde en pige ud og fortælle, at hun skulle gå langt væk fra ham, hun snakkede med. For han var alt for følsom til det der, hun var ude på osv. Den sad. Der gik ikke længe, så var han scoret. Bliver der nogensinde jul på Vesterbro igen? Ja, det er jo sprunget i luften, så det bliver svært. Vi har flere gange overvejet, om vi skulle lade familien flytte og lave jul i Gentofte, eller jul i Thailand, eller hvad fanden ved jeg. Men det er aldrig rigtig blevet sådan noget. Det kunne være, det snart var på tide. Når du ser tv, hvad ser du så? Jeg ser danske serier, det kan jeg rigtig godt lide. Alt, hvad der er af serier med danske skuespillere, det synes jeg, det holder et rimelig højt niveau. Og selvom de er dårlige, er de stadig gode. Hvad er den bedste parodi, du kan lave? Bedste parodi? Jamen altså, jeg lavede jo meget parodier i starten af min karriere, så det var jo altid noget Bamse og Kylling og Poul Thomsen og alle de der, der var hotte at lave for 30 år siden. Jeg kan ikke rigtig nogen nutidige parodier, desværre. Simon Spies er vel noget af det, jeg er kommet tættest på, tænker jeg, at lyde og se ud som nogen. Giver du et eksempel? Nej, det kan jeg ikke uden skægget. Det kommer til at virke latterligt. Jeg har ikke gjort det, siden jeg trak mig fra stykket, fordi jeg tænkte, det skal ikke blive en gimmick. Der var også nogen, der spurgte, om jeg ikke ville komme ud i virksomheden og stå og lege Simon og sådan noget. Jeg tænkte, jamen, jeg er ikke Simon. Og en ting er, at man låner hans hår og skæg og får nogle replikker stukket i munden af en instruktør. Men hvis man ligesom selv begynder at opføre sig, som om man er ham, og ligesom kan finde på, hvad han ville have sagt, så bliver det lidt usmageligt, synes jeg. Kan du sige noget på jysk? På jysk? Ja. Jamen, jeg kan da tale de fleste jyske dialekter, men igen, det er vel, når jeg plejer at hylde med de ulve, man er iblandt. Jeg kan ikke lige sådan slå over og sige, altså det, men altså, når jeg er sammen med nogen fra Jylland, så plejer det altså lidt at slå over i moin. Det er ikke på de her kanter, det ved jeg godt. Men det er jo i hvert fald uomtvisteligt jysk. Hvad vil du så med på Nødø? Simon Spies og en jyde. Hvilken emoji bruger du mest? Emoji, jeg bruger meget hjerte-emojien, fordi jeg har fundet ud af, at det kan man godt bruge, uden at det betyder, at man er forelsket nogen. Det er jo nærmest sådan, at jeg kan godt lide det, du siger, eller tak for det, du siger, eller noget andet. Den er sådan lidt, det betyder bare marmut, ikke? Altså sådan, så den bruger jeg ret meget lige for tiden, fordi jeg ikke har så tid til at svare langt. Terkel Knibe eller Ternet Ninja? Ternet Ninja. Det er der, jeg er lige nu. Terkel Knibe er et univers, jeg har forladt for længst. Det var super sjovt, men nu Ternet Ninja, det er... Det er det, der sker. Det bliver fremtiden. Hvilken film har fået dig til at græde? Og få film har fået mig til at græde. Der er nogle stykker. Hvad fanden har det været for noget? Jamen, der er nogen, og også sådan nogle, hvor man tænker virkelig. Altså, det er ikke så længe siden, hvor jeg sådan blev lidt rørstrømsk, skal jeg se. Det var sgu en tegnefilm, tror jeg. Hvem kan gøre dig starstruck? Starstruck? Ja, det er... Nu Kim Larsen er her ikke mere, så det er der ikke nogen, der kan. Hvornår bliver du for gammel til at lave stand-up? Det bestemmer folk. Når der ikke længere er folk i boksen i Herning, når jeg kommer, så trækker jeg mig. Så længe jeg kan fylde en lille rum, så bliver jeg ved, tror jeg. Hvad er din guilty pleasure? Guilty pleasure? Kinderæg? Filmen Titanic? Har du et hemmeligt talent? Jeg har mange hemmelige talenter, ja. Jeg har ikke så travlt med at vise mine talenter. Jeg kan en masse, som folk siger, hvorfor gør du ikke det på scenen? Men,
Men det handler ikke bare om at vise alt, hvad man kan. Det handler om at dosere det og bruge det, der kan give folk en oplevelse. Man kan jo være god til at knække fingre, for eksempel. Hvad fanden skal man bruge det til? Jeg har mange skjulte til det. Hvem vil du gerne drikke en øl med? Min far. Det kunne være hyggeligt, hvis han var her lige nu. Drikke en øl med ham. Pilates eller yoga? Nej tak. Ikke hvis jeg kan blive fri. Hvilke superkræfter ville du ønske, du havde? At kunne se ind i fremtiden. Det kunne være sjovt. Så ville jeg købe nogle bitcoins på det rigtige tidspunkt. Hvad gør dig nervøs? Store sale, som for eksempel boksen i Herning. Især når jeg lige har været inde og lave lydprøver, der ikke er nogen folk på hylderne. Det er ret angstinducerende. Men altså, jeg er sikker på, at det går over til i aften. Beskriv dig selv med et hashtag. Hashtag af for en handkat. Hvad skal du efter det her interview? Der skal jeg på biblioteket hernede i Herning Bibliotek og snakke med en masse unge mennesker og voksne mennesker om Ternet Ninja-filmen. Der er noget, der minder om sådan et slags foredrag kl. 3. Så jeg håber ikke, jeg løber tør på benzin nu. Hvad